Var det en god tur ude i byen? Ja, det var rigtig hyggeligt. Jeg skal købe en ny trøje. Ej, men se. Ja. Ej, hvor den flot. Ja. Den skal du lige gå ud og vaske først, inden du tager den på. Ej, det behøver man altså ikke, mor. Jo, nej, du skal lige vaske den først. Der er så mange andre, der ikke vasker den. Det, der sker ikke noget. Ja, men det kan gå ud over din krop. Der er mange farlige stoffer i det. Så må jeg bare gå ud og vaske. Ja. Ingen vaskning af tøj kan være kræftfremkaldende, kan give hormonforstyrrelse, kan give allergi og kan give udslæt. Derfor skal du altid vaske dit nye tøj inden brug.